styrbord helt over til 135. Og melder vi op på kurs. Melder på kurs. Og vi vil gerne starte begge to biler op. Vi skal op og gå høj fart om lidt. Tak. Niels Juel, this is Peter Skram. Niels Juel, this is Peter Skram. Her er radioavisen med en ekstra udsendelse. Situationen er nu så alvorlig, at der når som helst kan ventes krænkelse af dansk suverænitet. Statsministeren vil holde en tale i radio og fjernsyn kl. 2. Han opfordrer befolkningen til at bevare ro og orden, og til at følge de opfordringer og henstillinger, som myndighederne i de kommende timer vil give befolkningen. Der arbejdes fortsat på international plan for at finde en forhandlingsløsning, men udsigterne er små. Og hvis de næste timer ikke fører til en afklaring, er der alvorlig risiko for, at Danmark og NATO vil være i krig. Vi skal gentage, at al færgetrafik er indstillet, og at luftrummet over Danmark er lukket. Vi har lige fået meldinger om to fjendtlige missilkorvetter i pejling 090, afstand 53 sømil. Godt, det må vi tage os af. Opolars tager to Willemus-klasse fra division 1 og deployerer dem til området Pink. Bro op til kurs 125, fart 30 knop. Næstkommanderende, et torpedo klar, rør nummer 2. Et torpedo klar, rør nummer 2. Ejling D, 028. Næh, værsgo. Er langsomt. Kom igen. Ja, det vel. Og rør 3 færdig. Godt, Ulrik. Vær sikker på, at alle enheder har modtaget det. Med den trussel, vi har nu, er det kun et spørgsmål om minutter. Lad os få bemandet alle frekvenser og sikre os, at vi kan sende vores signal om, at alle enheder kan åbne ilden efter kongelig forsordning. Klar til torpedoangreb. Bro op til kurs 125. Roger 125. Fart 30 knop. To klar. En torpedo. Og Torsi klar til måleudpegning. Torsi klar til måleudpegning. Værsgo. Torsi på måle. Skudafstand 5,0 og varsko afstanden. 5,0 varsko afstanden. 10. 9. 8. 7. 6. Afsikret. Torpedo skudt. Thank you.
Foster 01. Relativ pejling, grøn 30. Op, værsgo. Stå. Pejling, det. Sæt. Afstand er det. 24. Sæt. Nedpads, sko. Afstand 5000. Sæt. Sæt målvinden, grøn 30. Sæt. Afsikre. Afsikre. Affyr. Affyr. Herefter både på Seplo og på Interpol gør klar til et signal om et koordineret overfladeangreb. Missilangreb med opfølgning af artilleriangreb og torpedoangreb. Og angrebsklokke slet 16.25 Zulu. Ja, der er incoming target. Fart 400 knop, afstand 20. Fart 600 knop, afstand 20 kHz, 15 kHz, og vi har fattet, vi er engageable. Og der skydes. Og vi havde en kill. Luftmål. Luftmål. Gruppe Alfa på målet. Og skyde kort bye. Kort bye. Afføring om 30 sekunder. 30 sekunder. Femten. Ønsker det nogensinde skal ske. Men hvis det sker, kan vi forsvare dig og mig og det vi står for.